Okay, vi er tilbage igen. Lag, problemer og alt det der. Så vi er skiftet til Bootcamp nu. Okay, velkommen til Hide and Seek. Vi spiller på Hive-serveren. IP-beskrivelsen igen. Ja, alle de Forhåbentlig. server vi er inde på, de har IP'en i beskrivelsen selvfølgelig. det Hvis den ikke har, så må I... hello. Hvis den ikke har, så skriv os. Skriv lige til os, ikke? Vi er venlige og pøre det. Men vi skal til at play. Spil noget Hide and Seek, som er gemmeleg i Minecraft. Man bliver forklædt som en blok, og så skal så gemme sig afsted. Og undgå at blive dræbt af søgeren. Au. Jeg er en træblok. Og jeg er en træplanke. Okay, fuck, jeg hader at være træplanker i den her map. Hvor skal man gemme sig? Over broen her måske. Åh, det kunne være rart at være en kiste. Ja, kan man gemme sig herinde? Uden at blive set. Nej, det kan man ikke. Det der hul vil jeg nok ikke så gerne falde ned i. Oh fuck, det begynder at starte. Okay, skynd dig at sætte dig ned. Skynd dig at sætte dig ned, bookcase. Vi satte ned hurtigt. Tak. Og springer lige op. Okay, det kan jeg jo bare ikke. Okay, jeg tror jeg er lidt dødstømt her. Hej der nede. Nej. Okay, hvor fanden skal jeg gemme mig hen? Jeg gemmer bare her i hjørnet. Det er nok et meget, meget dårligt sted, men jeg... Prøv at se, hvor jeg gemmer mig. Jeg gemmer bare lige sted. Okay, der kommer en anden fyr herinde nu. Det kan godt være, det gør lidt bedre. Oh. Skal man shift-klik? Nej, du skal bare blive stående. Falder så blokken ned? Ja. Så... Hvorfor har du et træslag? Det er du også. Nå? Den har tilbageslag 1. Sådan i blokken. Ja, hvorfra træsværet skader lidt mere, så jeg kunne faktisk undgå at blive set ved at give søgeren tæv. Undgå? Ja, ikke undgå. Undgå at blive dræbt, eller har en chance for at overleve et angreb. Honeypot BP er blevet dræbt. That's been killed. 19 blocks back. Og så har jeg lagt mærke til, at vi er opdateret. Det snur timen over til højre på scoreboarden. Og ikke længere nede i XP-baren. Og der er 19, hvad er det, skjuler tilbage og 4 søger. Måske ikke lige om det mest interessante superfødte. Nej, men det er så meget godt at fortælle, at... Jeg kan se en... jeg kan se to spillere. Hvordan ser det ud med... Hvordan ser det ud med en blok på hovedet? Ja, man ser altså dumt ud, når man er en armbold eller en hegn. Så ser man virkelig dumt ud, når man har sådan en armbold eller hegn stikken igennem hovedet. Nå. Men jeg synes, det her spil er meget sjovt. Især når man begynder, når alle de der blokke bare løber væk. Ja. Fordi de bare glider hen ad jorden, og så lige svæver op lidt for, når de hopper. Det ser simpelthen så skægt ud. Men i forhold til, at det måske ikke er det mest interessante at kigge på, så er det faktisk bare sjovt alligevel. Men, det er meget sjovt. Det er helt vildt sjovt. Ja, vi burde prøve det i mine spil. Dø du dø! Nej! Nu skal jeg nakke dig, Rasmus. Okay, så når man bliver dræbt, som Miki lige gjorde, så bliver man selv til en søger. Ligesom i gemmeleje, eller nogen gemmeleje. Og så skal man så rende rundt og finde resten af dem. Jeg kan så sige, Miki, det kan være... Det kan være, du skulle kigge i boderne, der står inde i midten, for at se, om der er et eller andet der. Det var det første gemmested, jeg var. Det er jo sådan, det. Det var her, jeg stod, var det ikke? Nej. Nå. Men mig og Miki, vi har talt lidt om det der med vores undertekster på. Vi besluttede så, at siden det hårdt arbejdede det, der var en fyr derinde, slog vildt omkring sig, og ramte mig ikke. Hej. Ah, fuck. Jeg skulle slå ham først. Jeg er blevet dræbt alligevel, så hvad prøver. Okay, så kan jeg se, nu er jeg endnu en søger. Og der er 9 tilbage, der gemmer sig. Så det skal nok blive sjovt. Hvor gemte du dig?
Jeg kendte bare i sådan et rum med nogle bogreoler inde i en af husene. Jeg håber ikke, at det er en bogreol næste gang. Ja, bogreol og hegn synes jeg er det bedste, man kan blive i den her mærke. Hegn? Hegn, det er dårligt. Jeg var der før, det var mega dårligt. Jeg kunne næsten overhovedet ikke gemme mig nogen steder. Det er... Hvad fanden er det for en lyd? Hvad på? Hvorfor laver man sådan en suslyd, når jeg slår? Er det sådan noget, der skal hjælpe med at finde den, eller hvad? Hvad satan er det for en lyd? Den er da irriterende. Jeg prøver lige at skrue den. Jeg ham helt op. Okay, det er underligt. Det lyder som en, der hælder en sæk sand ud, eller sådan noget. Mere sand. Hold op, han holdt. Prøv lige at skrue lidt ned. Lidt ned? Sådan der. Blokken har vundet. Ah, ja. En prøv at tage sådan igen. Men ja, vi ses om lidt. Jeg tror vi tager en runde til. Ja, ikke. Og velkommen tilbage. En dvorfpime. Nå. Dvorfpime skal ikke. Ved du hvad han hedder? Pingo pizza. Det er mine to yndlingsting slået sammen til en. Og så er hun en form for dværg. Skylord ting. Skylord steampunk. Det skal ned fra. Ja. Men i hvert fald Pingo pizza. Seven face. Hvor? Og jordbær. Hvor seven? Han har en fyr i sådan en lidt grålig jakke. Grøn grålig. Derovre, han har en kappe på. Sådan en grøn, som grøn kappe. Kom her! Nå, no, penge pizza gik ud. Deadpool er så til gengæld at joine. Deadpool. En hvid pool? Deadpool. Nå, no, en hvid pool. Pool. Ja, pool. Ja, endelig betyder det det, ellers så betyder det en pøl der død eller sådan noget. Deadpool, det er bare sådan en Marvel-super. Hvad er jeg? Jeg har ingen anelse. Okay, jeg har en jukebox, og jeg har aldrig spillet den her map før. Jeg har en ovn! Okay, så jeg spiller et fedt beat samtidig med, at du er stejer. Okay. Hvornår kan man se, at spillet går i gang? Over til højre. Jeg gemmer mig her. Sekunder står der. Aha, ved siden af jukeboxen. Du er ovenpå den, Rasmus. Ja. Gemmer jeg mig rigtigt, kan du se det? Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg er lige der. Se, jeg går ud nu. Ah, okay. Prøv lige at komme herud. Hvordan kommer jeg derind? Det kan du ikke. Okay, ser det godt ud her? Vi skal lige vente, til du sættes ned. Sådan der. Det er fint. Okay. Jamen, så venter vi bare. Kommer så en hulen så. Yeah. Det ser det ud til. Det er noget af min yndlingsting ved det her spil. Det er simpelthen at se blokkene glide ind over gulvet. Det kan være, at vi skal prøve at review Moving Blocks modden på et tidspunkt. Det er de der blokke, der bare hopper rundt. Vi finder ud af det. Nå, så er der beacon derovre, som der gerne lyser. Ja, men der er jo heller ikke noget nede, man får at få den til at lyse. Nå ja. den vippede en trap derovre. Okay, så. La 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 la. I'm a jukebox. Nej, det skal du da ikke skrive. Hvorfor ikke? Det er dumt! De ved jo ikke, hvor det kommer fra, jo. Jamen, så ved det, du bare slå på alle jukebox. Oh, fuck. Deadpool. Okay, han er en doven en. Selvfølgelig, det er Deadpool, han er en doven. Oh, det kan være den fyr derovre. Oh, han blev slået af beaconen! Han blev slået af beaconen!
Åh, Rasmus, du er ude! Åh, shit! Ikke ryk dig. Overhovedet ryk dig. Jeg rykker mig ikke. Haha, vi fandt beaconen! I dræbte beaconen. Åh. Fuck, nej. Nej! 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 Hvorfor min blok herude? Hvorfor stikker min blok ud, far? Hvorfor stikker... Au. Jeg fik ham! Oh. Så fight ned igen! Oh. Please fight. Sæt den under oven! Oh yeah! Det er den, det er det. Det er ikke klart det godt. Nej, du skal ikke dræbe mig, Rasmus. Nej, dræb mig ikke. Nej, du skal ikke dræbe mig. Okay, men jeg prøver at... Åh, det var lige en, der slog på mig, men han skabte mig ikke. Åh nej, han kommer tilbage. Okay, jeg tror, jeg kan slå på et par seriøst fra lige lige. Kan jeg klippe noget der? Nej. Jeg er bare lige. What the fuck? Der er en giant spawnet op, det ser vildt retarderet ud. Åh, der var det. Nej, du skal ikke slå mig. Jeg prøver lige at se, om der er andet herinde først. Du må ikke slå mig, Rasmus. Vi er søde. Jeg slår dig. Jeg slår heller ikke dig. Du har chancen for at flytte. Jeg vil have tjekket den her jukebox, den kan lave. Den laver en sand. Jeg vil have blivet ret træt af den sand, du her. Du skal ikke slå mig. Ikke slå mig. Okay. Tak, Rasmus. Nej. Slå på mig, mit ansigt. Jeg er rigtig fedt. Kan I slå ham der? Nej, det kan jeg ikke. Hold op, hvor er det irriterende lyd, det der. Sådan der. Dår, du kigger på mig lige nu. Er der noget inde i den? Åh! Oh. Åh, oh, gå nu væk med dig! Ah! Ah, nej, jeg satte waypoint! Ah, jeg satte waypoint i stedet for! Jeg opdagede et glitch. Nå. Åh, Rasmus, hvor er du dum! Du er så dum i dit lille hoved. Hvorfor har du et lille hoved? Hvorfor må du ikke have en stor hoved? Man ser fra en lysside. Jeg har fundet klits på, hvordan vi kan finde ud af, om folk er en ovn eller ej. Eller beacon? Ja. Okay, det er en beacon. Ja. Var nogen, der var klatning til at snakke? Var det der ikke? Nej. Eller jukebox? Oh my god. Oh, så kan jo vi en CD jo. Vi kan jo ikke. Kiste, kværflingtabel, beacon, seng. Nå ja, det var da en ny måde at lave bord på. Hvad? Tæppe. Nå ja. Så må jeg huske. Wii! Der er nok blevet tjekket. Det var en no-block. Bombat. Åh, jeg så det der crafting tape. Nej! Kom nu ind igen, ind igen, ind igen, ind igen! Okay, sidste runde. Vi ses om lidt. Okay, vi er tilbage. Og der er lige 30 sekunder på endnu. Og det her bliver den sidste omgang for den her video. Nej, sexy. Ja, tak. Deadpool går nok derovre. Er Deadpool med igen? Den anden Deadpool går nok. Den anden, han var mere hurtigagtig. Oh, the hotel. Jeg er en træplanke. Jeg er en kulblok. Jeg er en kulblok. Nå jamen, så skal vi gemme det ved siden af nogle kulblokke. Jo. Jeg ved, man kan... Jeg skal finde nogle kulblokke først. Som ikke er oppe i loftet. Ja, det er måske en idé. Skal man stille sig hernede, Mon? Jeg håber, man kan stille sig hernede. Er det gået i gang, spillet? Nej, der er et sekund. Nu er det. Så stille et eller andet tilfældigt sted. Et eller andet tilfældigt sted, der er gemt lidt eller sådan noget. Overvind stolpe eller sådan noget. Derude på altanen. Det er ovenpå eller sådan noget. Oh. Eller over i det andet hjørne, så det bliver symmetrisk. Sådan der. Sådan der, okay. Jeg tror vi har fået nogle... Jeg har fået nogle træsvær. Okay.
Så imens vi venter, så fjerner de mit waypoint. Eller mit deathpoint. Jeg tror også lige, at Stone Fars 6 skal gøre det en tid. Okay. Hvad er du? Oh fuck, der kommer en. Det lyder sjovt. Hej, nå, nej, der er intet her. Der er intet her. Er du? Jeg tror, jeg kan se. Der er intet her. Ja, han er derovre. Det er den der Jona, yeah. Jona 4T. Ja, little mad has been. Åh, oh, Rasmus vil lige ved. Døj! Nå! Okay. Rage quit. Hvorfor blinker det her? Hvorfor lægger jeg? Oh shit, jeg tror vi er tør på pladsen der. Okay, skynd dig nu lige lidt. Er der ikke en eller anden måde, hvorpå... Okay, jeg ved, at jeg angriber bare. Ej... Hey... Hey... Okay, sådan der. Let's get a kill. Let's get some kills. Oh yeah. Okay, men det som jeg og Mikkel gerne vil fortælle, det er, at I nok har lagt mærke til vores engelske undertekst, ikke sandt? Siden det er hårdt arbejde og kræver lang tid at lave, så har vi besluttet os for, at det kun er på nogle serier, vi har tænkt os at gøre det på. Så det vil så sige, at der vil komme serier, hvor det kun er os, der taler dansk, og så vil komme serier, hvor der så er engelske undertekster på. Og ja, det er egentlig sådan, det sker. Vi vil stadigvæk tale dansk i de der undertekstserier der, så... Men der vil selvfølgelig være undertekster på. Og det er egentlig det, jeg vil gerne... Au, fuck, jeg står! Ah, flammer! Au! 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 Au, you're hurting me! Stop it! Au! Au! Så det er nice. Men ja, engelsk undertekster og dansk... Og dansk... Dansk tale og alt det der. Man kan ikke komme derop. Man kan heller ikke komme derind. Nå, hvorfor hun? Jeg har rendet lidt rundt, jeg blev dræbt. Jeg kunne se, at jeg lagger lidt, hvilket jo nok betyder, at efter når vi er lidt tør på plaster på computeren, så... Plaster? Plaster. Nå, det er plasten. Ja, det gjorde vi faktisk. Det er min lidt sjællandske, sjællandsfynske, måske lidt jysk også. Ja, ja, Danmarks nationalsprog her. Taler hver eneste sprog, har jeg fået at vide. Eller hver eneste dialekt, man kan ikke komme derop. Man kan heller ikke komme derind. Det er sådan ikke blot noget af det her. Low block. Nej. Just wait a few seconds. Okay, så jeg fandt lige ud af, at der var en anden form for kulblok der. Og sådan fyre ting med det. Nej, blokken vinder. Der er stadigvæk et minut, lidt mindre end minut tilbage. Vi har... Vi skal bare slå alle mulige random steder nu. Ja. Få susen til at ske, selvom jeg har også slået den fra. Du ved, den susen egentlig betyder, om det er bare er glitch eller hvad? Er der nogen, andre derude, der har prøvet spillet og fået den her suselyd der? Suselyd, sand... Der bliver hældt ud af en sæklyde. Uanset hvad, så er det irriterende. Åh, det er stadig med at huske. Åh, hvor er det flot. Ja, det er dansk gulv. Hmm. Er der eller andet herinde? Nej, for jeg kender det her sted. Det lukker som om en bagdel, den bliver pænt eller et. Ah, okay. Ja, det var så det for den her episode af Hide and Seek. Se senere, dværggrise. Og vores gode gemmedag.